alle jer, her, der og alle vegne. I dag vil jeg gerne tale om de iranske kvinders liv, frihed og igangværende kamp for revolution i Iran. Da datoen for hele revolutionens start nærmer sig, er det yderst vigtigt at markere en, hvis ikke den mest centrale hovedperson, der fik sat det hele i gang. Jina Mahsa Amini. Jina Mahsa Amini var en ung, kurdisk-iransk kvinde, der desværre i en alder af kun 22 år døde under omstændigheder, der har ført til offentlig opmærksomhed og debat om kvinders rettigheder i Iran. Jina Mahsa Amini tragiske død har været et kraftfuldt eksempel på de udfordringer, som kvinder stadig står overfor i kampen for retfærdighed og ligestilling. Jina Mahsa Aminis historie har været med til at sætte fokus på vigtigheden af at fortsætte kampen for kvinders rettigheder og sikre, at sådanne tragedier ikke gentager sig. Kvinder i Iran har gennem årtier kæmpet en modig kamp for retfærdighed, ligestilling og frihed. Deres stædige engagement og utrættelig indsats har været en inspirerende kilde til forandring og håb i stadig en tid med udfordringer og modstand. Gennem historien har iranske kvinder stået mod undertrykkelse og uretfærdighed. Deres stemmer har rejst sig højt for at kræve deres rettigheder. Fra kampen for retten til uddannelse og arbejde til kampen for frihed til at bestemme over deres egne liv og kroppe, har kvinder i Iran vist en enestående styrke og modstandskraft. Selvom vejen mod fuldstændig ligestilling og retfærdighed stadig er lang og stadig er udfordrende, er det vigtigt, virkelig vigtigt at anerkende og støtte kvindernes vedvarende kamp. Deres kamp er alle verdens kvinders kamp. De iranske kvinders mod, deres stemmer, deres handlinger er afgørende for at skabe en mere retfærdig og lige verden, hvor enhver kvinde, enhver pige har ret til at leve frit, værdigt og med respekt. Så alle sammen, lad os stå sammen med kvinderne i Iran og overalt i verden i deres kamp for retfærdighed og ligestilling. Zan, zendegi, azadi. Kvinde, liv, frihed. Women, life, freedom. Jen, jion, azadi. Af hjertet tak for opmærksomheden. درود بیکران